Sor Sofia! Ja, Lasse, han er i kvalifikation. Lasse er i kvalifikation, måske? Otterkram, det betyder, at han kommer ind igen, hvis han er top til det. Sofia, det der. Det er et point, mand. Nu er det godt, nu er det ikke godt. Nu er det godt. Nej, noget, Sofia. Du går selv ind i Yeah.